Ja, så kan man godt finde sig selv på scenen med en springende guitar og lettere paniksved på overlæben. Men det skal jo gå. Specielt når man er i så godt selskab som det her. Kæmpe tattoo. Ja. Der er et eller andet helt galt her. Sig mig, det lyder fuldstændig forfærdeligt. Hvad synes I der, Benny? Er det helt forkert? Sig mig, hvad er det for en guitar, der var der? Du skulle da ikke have spillet på den der guitar, her. Vi tager den anden. Vi spørger om noget. Spiller du noget guitar? Er det rigtigt, at du skulle have spillet på en anden guitar? Ja. Hvad er det for en guitar? Det var en, det var en Fender Telecaster fra produktionsår mellem 84 og 87, produceret i Japan. Men ham, der skulle sælge den til mig, han får det. Hvordan kan han lave? Jamen, han løber jo i Sparta, så han er jo lige så uvederhæftig som alle mulige andre. Men det er rigtigt, at du har haft en anden guitar på prøve, ikke? Jo. Men der er også noget galt med den, kan jeg forstå. Ja, ligesom så meget andet i Sparta, så stemte den ikke helt. Men der var noget med grinebræt, der sad lidt skævt. Ja, men også med det lokumsbræt, jeg ved det sgu ikke helt. Der var noget andet, der var galt med den, var der ikke det? Jo, der var det galt med den, at jeg ikke havde den. Men er det rigtigt, at du har prøvet, han har solgt den, ikke? Jo, altså vi havde en aftale om, at jeg skulle købe den. Og, du prøvede... og så har jeg ikke hørt mere. Ja, og jeg har ikke overført penge. Der kan rygter, at du har prøvet at byde over. Ja, det var musikmæk nede for Amagerbrogade. Ved du hvad, vi er nogle stykker, som faktisk vil prøve at hjælpe dig. Vi vil godt prøve at hjælpe dig. Jeg kan ikke love noget, men vi vil godt prøve at hjælpe dig. Faktisk vil jeg gerne se Steffen, Stina, Finsen, Sascha, Søren, Lene, Trine, Camilla, Mette Lise, Henrik, Torsten, Kasper, Christian Geisner, eller Geisnes, plus Kone og Kirsten og Henrik heroppe. Kan I komme herop? Hvad skal vi gøre for at hjælpe dig? Lad de der søde mennesker blive stående. Ja, jeg kan love dig for, at det bliver stående. Ved du hvad, vi har faktisk købt den der guitar. Ved du, hvad vi også har gjort? I har sat en annonce i den blå avis med den her. Man kan få den for 1000 kroner. Nej, vi har også fået den repareret hos O. Jensen. Så den er så god som ny. Nu bliver jeg en smule tør i munden. Og den her kommer her. Og den vil vi faktisk gerne have, at du spiller på. Altså, hvis du kan finde ud af, at der er okay. Tak. Stemmer! Ja, det får du lige lov til at gøre. Du skal have lov til at spille på den nu. Det er det, du gerne ville.
Mine damer og herrer, Flemming på en spritny guitar næsten. En spritny gammel guitar. Er der nogen, der har en tårvand? I får kys og kram og tungeslasker hele bænken. Undskyld afbrydelsen. Du får lov at fortsætte. Tak. Hold da kæft. Går vand. Så, har du fået nogle nærbilleder? Det er super fint.